Annika fra Skovbræn. I dag vil jeg gerne vise jer vores vinduespudsersæt til indvendig. Sættet det består af 5 mopper, som man kan sætte på en fremført lille skaft, så når man kan tage lidt større vinduespartier. Så er der samtidig 5 klude med os, som man kan bruge til de mindre glaspartier eller spejl, computerskærm. Og så er der en sprayflaske, som man kun bruger med rent vand i. Det er vigtigt, at man kun bruger det her indvendigt, da der kan være sandkorn udvendigt, og så ridser man altså ruden. Så nu vil jeg lige vise, hvor nemt man får ruderne rene med den her og med rent vand. Så jeg tager lige lidt smør her og lurpak. Og så tager jeg simpelthen lige og gnider det godt ud på ruden. Sådan. Så sætter jeg min moppe fast på fremføren her. Klikker den over. Det betyder egentlig, at når du kører op, så vil man ikke ridse vindueskarmen. Og så lidt vand på, ikke for meget og heller ikke for lidt. Jeg skal lige vende den her, så den starter. Så den er jævn på hele ruden. Og så kører man simpelthen på. Der kan godt være lidt modstand, og det er simpelthen fordi, det er en mikrofibermoppe. Det er meningen, at man kun skal køre over én gang. Og så når vandet det fordamper de sidste vandperler, så er det simpelthen fuldstændig stribefrit. Sådan. Og så er alt smør væk på moppen. Så det er simpelthen Weekends vinduessæt. Og jeg vil sige så meget som, der er en vaskegaranti på 500 vaske på både klude og mopper. Så går altså lige lidt inden de begynder at slides.